Okay, så jeg er lige nu... jeg må hellere lige gå ind til siden her. Jeg er lige nu i Bay Street for at tjekke ud og se, om der er kø foran nogle af forretningerne. Og der er 2 forretninger hernede, der sælger iPhones, og den ene er lige bag ved mig herinde. Nu se om jeg kan vise det. Der er en af dem, og der er ingen kø. Så der er ingen kø foran den forretning, og nu ligger der en Apple-forretning lige hernede, så den kører ned og kigger og ser, om der er kø dernede. Og hvis der ikke er det, så er det bestemt et godt tegn. Det er nu klokken 10:30 om formiddagen og torsdag, så telefonen bliver solgt om cirka 36 timer. Så det er et godt tegn, for jeg ved i New York og også nogle steder her i San Francisco-området, der er allerede nogen, der begynder at stå i kø. Så hvis der ikke er nogen kø her endnu, så er det et godt tegn for mig til at få min iPhone, uden at skal stå i kø hele natten. Og som I kan se her, så er der ingen kø. Det er Apple-forretningen. Ingen køer, så det er et godt tegn. Jeg vil nok tjekke tilbage i aften og se, om folk er begyndt at stille sig udenfor. Hvis de ikke gør det, så er der i hvert fald gode chancer for, at jeg får en telefon uden at stå for meget i kø. Så det er dejligt. Okay, så jeg er tilbage i Bay Street, og det her det er cirka 25 timer før at man kan købe telefonen. Og her er Apple-forretningen. Og der er ingen kø. Yeah! Ingen kø. Oh, hey sweetie, it's me. Yeah, I just went there. Yeah, there's a huge line. I mean, there's like 30 or 40 people already. So, I'll have to drive here. Så klokken er omkring 11 om formiddagen her, så der er 7 timer til man kan købe iPhone. Og jeg har lige kørt forbi Bay Street, og der var en lang kø ude foran. Så jeg skyndte mig hjem og har pakket en taske med noget mad. Og jeg sidder og venter på en taxa, så jeg kan komme ind og stå i kø. Yeah, this is Kim Aronson from Lincoln Avenue. I called about a cab a while ago. It's almost here. Okay, thank you. Thanks. Bye. Venter på taxa. Kom. Get one for me. Har du taget billeder af det, hvordan det ser ud? I got for iPhone. Se, der er stadig mennesker ude foran AT&T Store. Ja, det er den anden forretning, der sælger. Rigtig mange mennesker. Wow. Folk står stadig i kø, ja. Men, jeg kan godt sige dig, at jeg fik så meget
gratis ting. Jeg har aldrig fået så meget gratis. Jeg har fået gratis pizza, vi har fået is, jeg fik en t-shirt, jeg har fået vand, vi fik tacos. Firmaerne kom forbi, og de gav os bare mad. Men lad mig spørge dig nu, altså hvem tror du har betalt for det? Bare firmaerne? Det ved jeg ikke, firmaerne. Jeg tror du Apple havde noget med det at gøre? Apple gav vand, og de bestilte pizzaerne. Det gjorde de? Ja. Men de andre ting, de kom bare for at reklamere for selv. Den her t-shirt fik jeg et firma, der reklamerede for. Der var ikke mere end 20 t-shirts, jeg var bare hurtig. Er det rigtigt? Ja. Du er så heldig. Jeg gør iPhone. Du er så heldig. Så ja, det var sgu skægt. Kæft, hvor er det dejligt. Har du prøvet den endnu? Jeg har lige åbnet den lidt. Lige når man åbner den, så tænder den selv automatisk, og så står den plug me into iTunes. Lige før den sagde, hello Kim Aronson, we've been waiting for you. Siger det det? Nej. Det ville ikke være utroligt. Jeg tror på alt, når det kommer til Apple. Så hvad synes du nu? Nu du kigger. Hvor lang tid har du så kigget på den? Først så tog det mig 20 timer at få den aktiveret. Det er der mange der havde problemer med, men det var altså en ventetid. Det var hårdt. Men anyway, nu er den der. Virker den. Wow. I mean, det her, det er utroligt. Det er en utrolig maskine. Det er det. Altså, den er. De vigtigste funktioner var helt klart internettet. Jeg bruger internettet utrolig meget, og det var vigtigt, at jeg kunne komme på internettet, og min telefon, browseren i telefonen virker ligesom en almindelig internet og det gør den altså. Det må jeg sige. Den har ikke flash, men ja, det gør ikke noget. Jeg sidder her og kigger på Politikken lige nu, og lad os se. Det er suverænt. Jeg synes foreløbig, altså nu har jeg leget lidt rundt med den et par timer her. Jeg synes foreløbig er der 3 højdepunkter. Internettet virker utroligt godt. Det gør det altså. Hastigheden på wifi er helt perfekt. Slet ikke noget at klage over. Kvaliteten er suveræn, og det der du kan zoome ind og ud, det virker fantastisk. Så er der Google Maps, som virker utrolig godt. Det bliver helt suverænt at have det med, når jeg kører rundt. Altså, der er 2 andre ting, jeg også synes, der virker godt. Det er, altså iPod'en er helt perfekt. Det er den. Den er bare bedre end nogle af de andre iPods. De har selv sammen set det, man kan flippe igennem cover, og det virker helt perfekt. Og så e-mail-program, det synes jeg faktisk er ret godt. Og Fotos, det var det, Fotos virker helt perfekt. Og jeg har ikke set, at Maja, hun fylder 4 år her om en uges tid, og hun kan, om 3 dage, og hun kan bruge at flippe gennem billederne og se dem og zoome ind og ud og sådan noget. Det er, ja, jeg vil sige, at den her iPhone kan, nu har jeg haft en video-iPod i et års tid, så jeg har noget erfaring med at se billeder og video på en iPod, og jeg vil sige, at det her med telefonen er 10 gange bedre. For det første har den en ekstern mikrofon, det vil sige, når man ser video, så kan man sidde sammen og lytte til lyden. Og kvaliteten er suveræn, og størrelsen er faktisk ret perfekt, så man kan sidde og vise folk nogle videos.